Hej, det her det er en Clash of Clans video. Endnu en Clash of Clans video på min kanal. Eller ikke endnu en, for det er den første, men her vil jeg vise en attack strategy med 8 giants og 65 goblins i den her liga. Så ja, vi går ind i attack, finder et attack, bare søger ind til, vi finder et godt et omkring 100.000. Så ja, jeg skulle lige sige, at du kan sagtens tabe. Så vi starter med at sætte den der, og så og sætter vi nogle af dem her. Ja. Han har en del, så det er rimelig nemt. Vi kan stjæle alt hans loot. Se, vi har allerede fået virkelig meget, fordi at alt hans guld, det er i hans pumps, hvis I ved, hvad det betyder, eller mines og pumps. Ja. Det skal lige siges, at man vinder ikke hver gang med den her attack strategy, for vi går jo efter guldet og elixiren. Ja. Så ja, det var rimelig meget, vi fik af det der, så vi ses en anden gang. Hej hej.